Goddag, vi står på Thriges plads i Thriekarréen, hvor Thomas Petris virksomhed lå. Virksomheden Thomas Petris var en af Danmarks største. Så stor, som man i mellemkrigstiden producerede 2/3 af alt dansk elektronik. I virksomheden producerede man elektromotorer, skibsspil og elevatorer. En stor del af produktionen foregik i Thriekarréen. Man startede med at producere i 1898 og sluttede i 1990'erne. I løbet af de 100 år, hvor virksomheden producerede i Thriekarréen, udviklede man flere gange produktionsapparatet med en række bygninger, der hver især kan fortælle en historie om Danmarks industrialisering. Odense Bys Museer har ved hjælp fra Thomas Petri-fonden sat en række skilte op her i Thriekarréen, der skal fortælle om de enkelte bygninger og virksomhedens historie. Udover de små skilte har Odense Bys Museer også sat et stort skilt op, der er bag ved mig her, der viser hele Thriekarréen, på hvilke bygninger skiltene er placeret. Skiltet kan man selv gå på opdagelse i Thriekarréen og lære om virksomheden og Danmarks industrihistorie.